Hej, mit navn er Imran Rashid. Jeg er speciallæge i almen medicin. Det er man, når man som praktiserende læge endnu ikke har købt sig en praksis. Og grund til, at jeg endnu ikke har gjort det, er fordi, at jeg har hævet nogle måneder ud af kalenderen for at arbejde på et super spændende projekt, som hedder videodoktor.dk. Videodoktor.dk er et socialt iværksætterprojekt, som er non-profit. For mig handler det om at være med til at præge udviklingen inden for primærsektoren i Danmark. Det vil sige mere præcist at kunne skabe mulighed for, at du som patient kan videokonsulteres af din praktiserende læge. Det kan ikke lade sig gøre i dag, fordi at det er lidt teknisk, men det er den overenskomst, som Praktiserende Lægers Forening PLO har lavet med danske regioner, og det er sådan set en aftale om, hvilken service eller hvilke tilbud, som praktiserende læger de skal have mulighed for at kunne tilbyde deres patienter. Næste gang der skal laves overenskomstforhandlinger er her til foråret 2013, og forud for det, så har jeg et ønske om, at man som patient i dagens Danmark og vel at mærke som praktiserende læge skal have mulighed for at kunne anvende videokommunikation i behandlingen af ens patienter. Grunden til, at man ikke kan det i dag, er simpelthen fordi vi ikke har fået undersøgt mediet grundigt nok. Vi ved ikke helt præcist, hvad det kan og hvad det ikke kan, og det er jo derfor, at jeg har taget initiativ til at starte eller kickstarte udviklingen, om man vil, ved simpelthen at få det her website på banen. Og meningen med videodoktor.dk er simpelthen, at man skal kunne gå ind og få en konsultation som en af de første testpatienter. I starten bliver det jo kun test. Og når det så er løbet af stablen i noget tid, så har jeg nemlig nogle erfaringer, jeg kan bruge til at lave et pilotprojekt her i Region Hovedstaden med 10 praktiserende læger, som simpelthen skal i gang med at konsultere deres patienter over webcam. Og forhåbentlig så vil hele den her proces ende ud med, at du som patient meget gerne i nærmeste fremtid skal kunne konsulteres af din praktiserende læge, som sagt via webcam. Så hvis du har lyst til at bakke op om denne udvikling og har lyst til at være med til at præge fremtidens sundhedsvæsen, så kan du støtte op om projektet på Boomerang ved at donere nogle penge. Hvis du donerer, som der er nævnt i incitamenterne, nogle beløb, der passer til din pengepunkt, jamen så vil jeg samtidig sørge for, at folk, der går ind og efterfølgende læser om projektet, vil kunne se, hvem der har bakket op. Det er jo simpelthen ordene. Hvis du har lyst til at høre mere, eller se mere, læse mere, så kan du gå ind på enten facebook.com/videodoktor eller på videodoktor.dk, og så vil vi selvfølgelig vende tilbage, når at der er mere nyt om projektet. Tak for din tid. Hej hej.